Kærkommens julekalender. Det er i dag den 24. december. Det er juleaften i dag. Og vi mangler en julemand. Det kan ikke blive rigtig jul, før julemanden kommer med gaver. Så vi er taget her til Tromsø på Tåsing. For selvom vi ikke kan finde en julemand, vi har hørt, at der skulle komme en julemand her. Så kigger lige lidt rundt her. Jo, men sandt. Jo, der kommer julemanden. Hallo. Hej med dig, julemand. Ah, han er så med gaver med til os. Ej, hvor godt. Åh, nej. Han valgte vandet af med gaverne. Han er gaverne med. Gaven er reddet. Julen er reddet. Åh, det var godt, julemand. Åh, det ser koldt ud. Og han kommer ind til os. Ej, hvor godt. Ej, hvor godt, julemand. Hvor godt. Tak skal de have, julemand. Og god tur og god jul til dig. Godt.